Let's go. Hvad laver du? Jeg sidder på din bil. Hej, velkommen til den her video. Hej og velkommen. Morten er våd. I dag der skal vi jo køre en tur i flødebil med Morten. Hey, ho, hey, hey, ho, Morten, hey, Mønster. Hey. Og hvem skal vi mere køre med? Hvem er han? Ah, nej, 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 Kasper. Vil du ikke lade være? Lad være med at slå på den. Hvorfor er du overhovedet på den? Er det ikke fedt, eller hvad? Nej. Har du taget min hat på? Jeg tænkte bare, det kunne være fedt. Fordi jeg simpelthen lovede drengene, at de får en tur i flødebilen, fordi det har de altid drømt om. Ja, vildt meget. Der er så mange, der har spurgt, Albert, må vi ikke komme med ud i flødebilen? Jeg har skrevet flere gange. Hey Albert, må jeg få en tur? Vi skal ud og køre i bilen, og så skal vi bare have en lolland dag i dag. Så kan en af jer derude vinde en tur i flødebilen, hvis I skriver den bedste kommentar. Skriv en kommentar, og så kan I vinde en tur i flødebilen. Hvad synes du om bilen? Jeg godt kan lide din bil. Ej nej, Kasper, vil du ikke lade være? Vi har snakket om det. Vi skal ikke slå Alberts bil, bare hun er grim. Hvad mener du? Nej, det mener jeg ikke. Grunden til, at jeg virkelig godt kan lide at køre i Alberts bil, det er fordi, man får en masse opmærksomhed. Der er i hvert fald ikke noget sikkerhed i den. Jo, det er der. Ej nej, Kent, du er ikke sikker, når du står og gør det der. Tester bare lige, om den kan tåle en lille hak. Ej. Drenge, nej. Jeg ramte engang bilen. Er I klar? Klip. Er der airbag i? Om der er airbag. Man kan slå det fra her. Der, så slår jeg den off. Så dør vi, hvis vi kører galt. Det er lige min fod, den. Jeg kan ikke få min fod fucking ud. Hvor har du glædet dig til at køre flødebilen? Meget alvorligt. Giv den her video et like, hvis I elsker flødebilen. Føler jeg, sidder med en dobbeltgænger af mig. Måske det er lyden. Det er en footybil, og hvad fuck mener du med det? Og den er ved at falde fra hinanden, ligesom foot er. Jeg skal altså lige have sele på. Autofokus. Boys in the hood. Boys in the hood. Jeg kan en højtaler. Kan jeg kigge lige, hvor du kører, mand? Du var lige ved at køre. Ja, du var sygt tæt på at køre. Hvorfor er det, du har en fyr som baggrund? For real, jeg ved ikke, hvem han er. Det skal også siges, lige nu der er vi simpelthen i Horsens. Lige nu der er vi i Horsens. Hvad har du lavet det om? Jeg slog den vist bare løs. Jeg følte bare musikken. Hey, prøv at være nu kører. Det skal lige siges, at lige nu er vi ude at optage i Horsens. I Horsens, vi optager en tv-serie, der hedder GG. I Horsens. GG Horsens. Det er GG. Kom ud til september, og I skal glæde jer. Vi spiller nogle onde gutter. Og lige nu, der har vi lige fået fri. Vi har agtet hele dagen. Kasper, Morten han har været pisse dårlig til at spille skuespil. Det skal du ikke. Han kan jo høre det. Hvor god synes du selv, du har været? 10 en 3'er. Kør ned i Horsens, og så ser vi, hvad der sker dernede. Lad os snakke med nogle mennesker og lave noget sjov. Må jeg sige det, eller? Ikke til en gammel dame. Prøv lige her! Ej, kør lige, hvis de kommer for fucking at hente mig nu. Ja, altså, Albert, vi har jo Kasper. Albert, vi er nødt til at køre. Jeg har sagt... Hvis de fucking kommer, de må ikke se mig, mand. Jamen, så giver vi hinanden udfordringer, hvor vi ligesom siger... Kasper, nu skal du sige noget til ham her. Jeg er ikke så god til mennesker. Der er en cykel derovre ved din ud, og ham... Om han er cykelmyggen Egon. Hvor fanden er han henne? Kender du en, der hedder Egon? Nej. Nej, okay. Det gør jeg ikke. Jeg er cykelmyggen Egon her og laver cykler. Er det bare sådan en kælder? Ja, ja, det er en kælder, han har. Jeg ved det sgu ikke lige. Prøv at lede videre. Ja, det er godt. Hej, hej. Jeg synes, du flyttede lidt med hende. Hun er da lækker. Hvad hedder det? Hvems tur er det så? Nu er det min tur. Der er egentlig der. Du skal spørge, om hendes hund er en chihuahua. Hun. Ja, hvad er han for? Er det en chihuahua, det der? Nej. Ja. Den gik ud. Går den ud? Hvorfor går den ud hele tiden? Det var i hvert fald ikke en chihuahua. Det tror jeg også. Det skal du fandme ikke. Jeg ved, en chihuahua, det er sådan lidt feminint. Og han var i hvert fald ikke feminin, ham der. Er det en chihuahua? Nej. Hej. Hej. Også ham, der kan spørge, hvad det er for en pose, han har. Hej. Fed pose. Jeg kan ikke se noget af det heller. Okay, er det min tur nu? Ja. Der er en Mac'en her. Lad os skal vi på Mac'en. Hej, smukke! Hvad sagde du? Hej, sagde hej, smukke. Kan du ikke sige det? Nu kører vi på Mac, og så skal du bare sige, hvad hedder det nu, dem der er på Burger King. Vi tager på drive-in. Og køber Burger King-mad. Det gør Albert i hvert fald. Men gud, jeg er jo ikke sulten. Du får jo heller ikke nogen burger, for de har jo ikke Burger King. Så skal du begynde at blive sur. Det er ham, der smiler. Det er en flot bil, ikke? Jeg har haft det en mand til en gang. Har du haft den samme? Den kører lort. Hvad så? Hvad så? Hvad så, mester? Jeg vidste godt, I var i Horsen. Hvad så? Hvad så? Husk at stoppe og like dem alle sammen. Du har noget pænt hår. Tak. Så er der fans, hva' Kasper også? De rører mig. Åh, hun er sød hende, da jeg siger lige noget. Undskyld, har vi set hinanden på Tinder? Har du Tinder? Er du sikker? Karoline? Kan du så stoppe, hva'? Hej, du må ikke blive bange. Hej. Jeg vil gerne lige sige noget til dig. Må jeg få din burger? Okay. Take that horse. Hvad så? Hvem er det? Er det Cecilie, Karoline, Katrine? Nej, desværre. Okay. Jamen, jeg skal have en burger. Ja, hvad skal der være med? Det skal være en double whopper. Double whopper ting. Kan du have en taste cheese? En double whopper. Eller double whop. Jeg tror ikke lige, det er noget, jeg har. Det er den helt normale burger, jeg har. Ja, bare en helt almindelig McFeast. Ja, og så skal vi have en McBrewhave. En hvad? Mac Brohave, I havde den for 4 år siden. Det tror jeg desværre ikke. Nå, det tror du ikke, I havde. Jeg kender en, der bliver ked af det. Det tror jeg faktisk, I havde. Det har vi i hvert fald ikke længere. Nej, okay. Det var også synd for ham. Det går også dårligt for ham, ikke? En tasty cheese. Og chili cheese top. Ja. Og så ringer vi til Brohave og forklarer, at den ikke er der mere, så. Ja, det var i orden. Det er i orden. Kan I ikke engang lave Brohave mere? Jeg synes, vi burde ringe til ham. Jo, jeg ringer lige til ham.
Eller vi er på Mac'en lige nu, og vi prøver at bestille en Mac Pro her. Bro, de har den ikke? Det er den udløb for 5 år siden, tror jeg. Hvorfor gjorde de det? Solgte den ikke godt nok, eller hvad? Den var kun på i 2 uger. Kun i 2 uger? Kunne du ikke sælge mere? Det er en af de bedst sælgende kampagnebøger, de har haft. Det skulle da bare til, om de ikke laver den. Meget indfatter. Kan du huske, hvad der var i den? Tasty, men de skal lave lidt om i den. Nej, vi har Brohave med her. Altså, du vil ikke lave den? Nej, okay. Her. Nej. Nej. Okay. Fuck, man, hun savser os hende der. Okay. Var det hende? Ja, hende er Tinder Queen der. Hun vil fandme. Var det hende? Hej, piger! Men... Eller snakker I med Brohave lige nu? Nej, ikke mere. Har I smagt den, eller? Nej, nej. Den er fandme også lort. Tak for det. Kast den ned. Ja, kast den, kast den. Åh, hvor havde I varm. Det var lidt ærgerligt, den gad jeg godt at have. Ja, det er Mac Brohave, det her. Hvad fanden har I bestilt 2 burger? Hvorfor har jeg ikke fået nogen burger? Du skulle ikke have, skulle du? Ja, så skulle du også have. Nej, prøv at gutter, hvad synes I om bilen? Det er dejligt at køre i. Altså indtil videre er jeg i hvert fald glad for jer selv. Man får masser af opmærksomhed fra damerne. Jeg lige fået en besked, gutter. Hej Albert, jeg er en pige, som er helt vild med dig. Hvor kan jeg købe merchandise med dig? Jeg kan bare sige 500 kroner, jeg kommer hjem til dig nu. Nej, det skal du ikke. Yes. Altså, må jeg også smage det? Hvad for noget? Jeg kunne også godt have fået nogle chili teas. Altså, alle kigger. Vi skal ned i Horsen. Er det meningen, at den skal lukke lidt brændt bilen, når man kører ind? Ja. Hvor der er biler bagved dig, der gerne vil. Ja, jeg tror også. Ja, det vil gøre noget. Nej, pas på, for ja, du kan ikke køre ud nu. De lader også bare sådan en... Så er din bil fuldstændig brændt sammen, og det du også. I got the horses in the bank. Daddy han. Ja. Sig noget til det der, Morten. Horsens centrum, den vej. Nej, overhovedet ikke. Nå. Okay. Okay. Hej, hej. Det er så, der er cykler der. Har I tunet de der, drenge? Det er ikke helt lovligt, de der cykler, der er de det. Jeg har set jer på YouTube. Tak. Det er godt, mand. Subscribe, like. Hvad siger du hej, Morten, til de tøserne her? Hej. Hej. Hej, hej. Hej, hej. I har et lift. Nej, tak. Er I sikre? Ja. I'm gonna fly to the canoe. Sig hej til de der. Hvad så? Hej, hej. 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 Boys. Hej. Vil I gerne vinde noget slik? Jo, tak. Okay. Vi har det faktisk i kont. Kan I gribe? Det håber jeg. Det er jo ikke slik. Tillykke. Hende der, jeg råber også lige. Kan du så stoppe med at ryge? Hun røg, og det skal man faktisk stoppe med. Jeg har næste. Næste person, vi finder, kan vinde den her vand. Det er det rene lotteri, vi kører rundt i her. Det er jo en rullende kiosk. I skal bare aldrig, hvis Albert kører alene rundt, så lad være med at køre ind i bare folk, der er forsvundet. Der er nogen, der er forsvundet, men det skal vi ikke snakke om. Og skal du også bolse? Vi lige finde nogen, der kan være med en stor vandquiz. Stor vandquiz, det er godt. Du kan vinde vand. Nu kører vi ned i centrum, drenge. Niels Fuglsang. Der er hun. Hej, jeg kommer fra Danmarks Radio. Hvad hed Adolf til fornavn? Han hed Hitler. Du har vundet et vand. Du vil ikke have min vand. Det gad hun sagde mig ikke. Det hed sgu da John Hitler. Hurtigquiz, den vandquiz. Jeg finder lige på et bedre spørgsmål. Spørg Kaspers vandquiz. Hvor du kan vinde vand. Det er sygt folk, det der. Det er vandquizen. Så er vi nede i centrum. Du skal sgu da ikke drikke vand, Kasper. Hvad laver du? Er det ikke den, folk kan vinde? Jo, det er da lige meget. Der er stadig masser af vand i. Se, hvor meget de kigger dem der. Hvorfor peger de? Nej, det er ikke sådan et dyr at gøre. Par. Der er jo ikke nogen mennesker her i Horsens. Og vi holder bare lige her. Jeg kan holde her, Albert. Jeg vil finde nogen, der kan vinde den fucking vand, altså. Ej, hvad laver du? Hvorfor siger den sådan der? Det er jo efter, Kasper har stået banket her. Nå, kom ud, Kasper. Jeg rykker mig ikke. Albert, du må sgu da ikke holde der. Kom nu, Morten. Altså, jeg har ikke noget med noget at gøre. Jeg skal også sige, der er valg nu, ikke? Der er valg med dig, Henrik. Han skal lige have lidt vand. Hvorfor? Tørstig. Hvad? Kasper? Det ender med, at vi bliver smidt ud af Hors. Kasper! Så smed den ud. Vil du have noget vand? Jamen, vi laver sådan en vandquiz. Kasper, vi leger gemmeleje, så skal du finde os herinde. Ej, hvor er det akavet. Så hvorfor skal vi lege gemmeleje? Fordi så kan han ikke finde os, og så kører vi uden ham. Kuku! Holy fuck! Kører du? Nej, Kasper! Han stod på ruden! Morten! Er den flækket? Blev han sur eller hvad? Jeg tror han er sur. Fuck det nøgen, han står bare og smadrer den. Er du okay, Kasper? Du skal ikke smadre den! Nej! Film! Kasper, lad være! Kasper! Kør! Der står en dame med. Hvad? Nej. Der stod hendes hund ned og hoppede på mig. Hvad fanden, Kasper? Jeg troede, vi legede gemme. Men hvorfor blev du sur på... Fordi I kørte til. Du skal ikke smadre min bil. Men du skulle da få... signalere til jer, at jeg du skulle væk. Du står og smadrer ruden ind, eller hvad? Nej, jeg vil bare signalere til dig, at jeg skulle ind. Vi skal ind med den her. Så er du nødt til at slå hunden ned. Helvede, det gør man ikke sådan ofte. Nej, I kører sgu da heller ikke for mig, mand. Jeg skal ind med den pind her, mor. Du er sådan en lille sød turauer.
der er ikke nogen, der finder den. Der er ikke nogen, der finder den der. Kør nu bare. Gerne hjemme nu, jeg skal måske. Jeg kan simpelthen... I kører fra mig. Jeg troede kraftigt, at vi var venner. Kører rolig, I? Hvad fuck biler jeg ind? Rolig. Hvad fuck biler du dig ind? Du skal ikke smadre min bil. Hvad med mig, der får fucking sikkert en voldsdom nu? Rolig. Det der kører politiet, mand. De kørte lige forbi der. Det er ikke engang løgn. Du skal ikke... Nej, Albert, du kører ikke efter. Du kører fucking ikke efter. Du er simpelthen verdens dårligste bekendte, man kan. Fucking får en dom nu på grund af dig. Vi kører op til nu, Kasper. Så meget nøje på. Vil du gerne have for en dom, okay, eller hvad? Okay, drej ind, vi drej ind. Ja, drej af. Slå hende ikke halv ihjel, hun faldt selv. Albert, jeg vil gerne hjem nu. Dom. Albert! Ja. Jeg troede, det skulle være en god tur i flødebilen, det her. Nej, og ved du hvad? I kan pille jeres flødebil op i røven. Jeg går hjem. Det var meningen, jeg skulle køre dig hjem. Jeg går hjem, for jeg gider slet ikke, at du... Kasper! Det er værd. Slås, eller hvad? Det skal slet ikke slå. Nej, kom. Jamen, jeg kommer ud. Kasper, hvad bliver du så? Altså, lad os slå hinanden. Kasper, hvad fuck laver du? Kasper, fuck. Ja, jeg kan hvordan komme med sådan en bil her om morgenen. Ved du overhovedet, hvordan man kører? Nej. Var det en kat, det der? Gå fra både at slå en dame, jeg er så en kat nu. Lad være, Kasper. Det er mig, der kører den bil. Hallo, slap nu af. Jeg vil gerne sige undskyld. Så kom. Ja, jeg vil gerne, så kører du op med hjem nu. Så er vi gode venner, okay? Ja, ja. Vi er gode venner. Jeg har stadig ikke, hvad der sker. Det var den bil, jeg kom til at køre op i tidligere. Har du kørt ind i den der? Sikke en sjov tur. Hold da ja, op. Hvorfor er det, du vil slås med mig? Du lagde bare op til det. Jeg vil bare vise, at jeg er en slagbror, der godt kan slå fra sig. Ja. Hold din kæft, Morten! Ja. Og så kan vi kraftedeme at tage den. Prøv at gutte, lad os slutte den her. Jeg magter ikke være med. Tak fordi du så med. Giv det et like. Subscribe. Og så kan vi bare hjem. Tjek Morten. Mig og spørg Kasper på YouTube. Ja. Ej, tak fordi du så med. Vi ses. Giv det et like. Woo. Vi ses. Nej, bilen ligger bare larmer. Var det der spark, jeg lavede på den før, eller hvad der gør? Det er ikke i hvert fald ikke, eller? Sparker du hårdt på den? Ja, det er sgu ked af, Albert.